Tu parlante, amb el godino que... So that's why we call him the comedian. Yeah, you're shit with everyone. Så er det tid til semifinalerne. Men hvem tror du havde de højeste odds på kampen i gruppespillet? Det var naturligvis Unibet. Programmet præsenteres i samarbejde med ProTreatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning.